Vi tager udendørsvideoen i etaper. Yes. Vi skal have nogle korte etaper. Hej og velkommen til Røgvinderrapporten. I dag, der skal vi lave vild med jul. Og cykler. Yes, vi har taget en lille bog med. Vild med jul og cykler. I dag, der skal vi slå op på flere sider, faktisk. Nå, fedt. Yes, vi skal først slå op på Pimp My Bike. Og den kombinerer vi med julelys. Hey! Er det ikke sjovt? Jo, fordi det er med H, så det er julelys. Ja. Har du taget en cykel med, eller hvad? Ja, jeg havde den med hele vejen fra, fra Sjælland. Hey. Ja. Vi hentede den over i værkstedet. Ja. Ja. Som I kan se her, så har vi en julemand med. Cykelhandler, fordi han har cykelhjul. Det er min cykel. Nej, var den flot. Jeg ikke. Skal vi gøre den endnu flottere? Ja, det synes jeg. Læg mig til hjelmen. Jeg er et rensdyr. Mine fingre fryser snart af. Jeg har cykelhjelmen. Jeg skal lidt grann på cyklen. Okay, her der har vi cyklen. Yes. Den skal pyntes. Yes. Vi har lyskæder. Ja. Oi. Wow. Jeg tænkte, det kunne være lidt hyggeligt med lidt græn. Ja. Er det ikke flot? Så. Wow. Så skal vi... Har vi tømt lyskæden? Nej. Er du klar? Yes. 3, 2, 1. Hey! Så blev min cykel bare mega meget julepimpet. Nej, hvor lækkert. Det er dejligt. Den er flot. Den er mega flot. Det er den flotteste julecykel, jeg har set nogensinde. Også mig. Mange tak. Ja, tak. Så vil jeg cykle væk nu. Yes. Jamen, god julecykling. Tak. Jeg tør ikke cykle på den her. Nej, nej, nej. Så. Nej, nej, nej. Ah! Nej, Alberte. Hvad så? Der er en her, der har den samme cykelhjelm, som du har. What? Hey. Ej. De har alle sammen juleting på. Ja. Hvorfor laver vi ikke det? Det gør vi da. Du har den jo på hovedet. Hvorfor laver vi ikke den? Tog det et cykel? Nå skal vi ned og cykle, jo. Skal vi? Ja. Tag med på et sjovt cykelløb med masser af opgaver undervejs. Så derfor vi ikke gør det. Ja. Er du klar? Ja, jeg er klar. Vi slår op på en tilfældig side her. Helt tilfældig. Helt tilfældig. Helt tilfældigt blev det lige mig. Juledekoration. Undskyld, hvad? Juledekoration. Juledekoration? Ja. Altså en juledekoration, men med jul? Ja. Er det sjovt? Har du så nogle jul? Ja. Skal du bare se. Jeg har for det første taget noget græn med. Græn. Yes. Jeg kan lige komme til at ligge foran julemand her. Et jul, to jul, så er der lige nogen uden E'er i os. Nå, det er jo hul- og hopringen så. Så det er et cykeljul. Det er uden E'er. Skal vi ikke bare bruge det der rigtige jul? Jeg må tænke, om vi skulle bruge en af dem her uden E'er til, til en base eller sådan noget. Den, hvis nu den ligger på bordet først. Oi. Men den her rager vel stadig nu? Jamen kunne man så ikke... Skal vi bygge op under? Bygge den op eller sådan noget? Sådan noget her. Så kan vi pynte den ind i midten. Ej, det er en engel. Så? Sådan. Okay. Hey. Jeg har nogle lys. Ja, det vi går med. Kan vi lige binde den sammen? Jeg har taget noget stoltråd med. Så finder jeg noget pynt, der skal på den imens. Ja. En her nissemor skal være fedt på. Har vi en perleplade, hvor der står jul på? Den kunne også godt komme på. Er I sådan nogen, der laver juledekorationer hjemme, vi er? Ja, jeg står altid for at lave... sådan en kalenderlys-dekoration. Ja. En stjerne. Kom så, Martin. Kom så, Martin. Så. Kom så. Det var den ene side. Du kan ikke kigge på noget græn imens, kan du ikke det? Skal det hele ikke bare for? Jo. Lille tromme, kom ud på den anden side. Nej. Nej. Det vil den ikke. Det vil den simpelthen bare ikke.
Og jeg håber virkelig, der er nogle FDF-ledere, der tager det her til sig og vil lave juledekorationer med deres børn, for det er meget sjovt og anderledes. Og ellers kan I derude også spørge jeres ledere, om ikke I kan få lov til at lave juledekorationer. Og det vi gjorde, det var faktisk meget nemt. Det vi gjorde, det var, at vi tog ned til den lokale cykelhandler og spurgte, har du ikke nogen aflagte cykelhjul, du ikke skal bruge? Og så en sådan, det jo, det har jeg da. Jeg har lige nogen til at stå ude bagved, dem kan jeg lige få med. Man behøver ikke bruge en milliard penge eller ødelægge sin cykel for at kunne lave det. Nej. Og det er jo ret smart. Skal vi have en stjerne på? Ja. Kan jeg give det også? Nå, rundt om den der. Det er svært, jeg havde fundet noget tyk stoltråd sted, men det havde jeg ikke alligevel. Jeg har fundet på, at man kan vikle en lyskæde rundt om her. Ja, det er sjovt. Ja, og det er helt min idé. Godt fundet på, Albert. Kun min dig. Jeg har ikke fået hjælp fra nogen. Nej. Så, nu sidder den godt fast. Åh, oh, de har faldet ud. Det er en fed juledekoration. Jeg synes, det er rimelig sejt. Altså, jeg kunne godt tænke mig at have sådan en her derhjemme. Også mig. Så. Det er pisse flot. Den virker så ikke. Virker den ikke? Nej. Hvad? Skal vi have noget bånd på? Er det ikke papir? Papirbånd på. Går det godt, Martin? Ja. Jeg ved ikke, hvordan vi får de her lys på, Martin. Ej, vi skriver 24, så skal vi kun bruge to lys. Nå ja, så skal de også stå foran. Skal de ikke det? Jo. Så? Ej, det er da flot. Jeg synes virkelig, den er blevet god. Det synes jeg også. Jeg er faktisk meget overrasket og stolt. Ja, der er faldet græn ud herover. Nej. Wow, det er værd, vi skal sende et billede til vores lokale cykelhandler og sige, se hvad det er blevet til. Ja, så tror jeg, han bliver glad. Det tror jeg også. Vi kan også give den til ham. Ej. Så skal jeg ind og sidde. Ja. Så blev vi færdige med vores juledekoration. Ja. Og vi har fået pimpet vores julecykel. Med pynt og med julelys. Ja. Jeg tænker, det er det for i dag. Det tænker jeg også, det er. Ja. Tak fordi... Er det ikke sjovt? Tak fordi I så med i den her video. Det her, det var tredje afsnit i vores 4-afsnit juleserie. Og næste uge, så er det juleaften. Der er det juleaften! Hey! Så det bliver et kæmpe juleafsnit, I får den 24. Det bliver fedt. Ja. Ja, vi glæder os. Rigtig meget. Vi håber, I glæder jer. Ja. Det bliver mega fedt. Og ellers, så ses vi bare. Det gør vi. Til juleaften. Hej! Hej.